i biografen, og vi har set Otto og et næsehorn. Ja. Og så har vi tænkt os at lave et lille nørdprogram her, hvor vi laver den barnevogn, drengen blev kørt i. Men det skal være vores egen selvfølgelig. Så det har vi tænkt os at lave lidt om på, så man kan sidde i den og blive kørt. Ja. Så indtil videre har vi fundet den der plade, som vi tænkte kunne være en eller anden bordernart. Ja. Men så mangler vi også en stol, og vi håber, der kommer en, der kan hjælpe os. Hjælpe os! Vi håber, vi kan finde en, der kan hjælpe os. Ja. Du bliver her og se, om du kan finde nogen der. Okay, ja. En plade mere og en stol. En lidt større plade mere og en stol. Ja, okay. Ja, så får vi ham til at hjælpe os med det. Så venter vi bare her. Ja. Kan den her bruges? Ja, den er egentlig meget fint. Ja, så kan det til. Stol. Og et barnevogn. Kan du finde sådan en her? Jeg ved ikke lige med barnevogn. Stol har jeg bare. Tak skal du have. Og barnevogn, er du helt sikker på, at du kan klare det? Fordi vi kunne... Nå, okay. Den finder vi sikkert senere. Ja, den må vi ud på løsefest. Og så har vi simpelthen tænkt os, at vi skærer benene af her, så vi kan få den til at sidde helt ned. Og så lægger vi den ovenpå. Jeg tror, at det bliver den her store plade. Nej, det skal da være en barnevogn. Nå ja, altså en barnevogn helt nederst, så man kan køre den. Og så sætter vi de der papsider på siden af den, så der er et bord. Ja. Er du med på den? Ja.